Hej, jeg hedder Anna Emilie, og jeg underviser i Nycirkus. Nycirkus, det er egentlig alle de gamle, traditionelle cirkusdiscipliner, som vi så omformulerer og arbejder med, så f.eks. jonglering og luftakrobatik og gulv, så blander vi det med dans eller teater eller forskellige andre udtryksformer, som man har lyst til at blande med. Det cirkus, det er ret fysisk. Vi arbejder både meget i grupper, så vi arbejder rigtig meget med tillid til hinanden og balance. Og vi arbejder også meget med os selv og med at ligesom, blive bedre igennem tålmodighed og vedholdenhed og sådan noget ting. Man behøver ikke at kunne noget i forvejen for at starte på cirkus. Man kan starte fra det niveau, som man er på, om man så har lavet cirkus, siden man var helt lille, eller om det er første gang, man hører om cirkus lige nu. Så starter man bare på det niveau, man er på, og så bliver man automatisk stærkere hen ad vejen.